Hej YouTube, eller hej derude. Jeg prøver at få den her op på YouTube. Det her er hvordan jeg vil prøve at finde med. Hvad er det? Jeg er ikke helt tryg ved det her. Hej. Okay. Oliver, nu er du den næste. Og jeg går rundt med en pistol på mig. Jeg er ligesom i The Walking Dead. Jeg går næsten som et andet menneske. Hvad er det? Hvis jeg taber pistolen. Den har en pistol. Sejt. Hvad fanden var det? Du skød mig i halsen. Er det zombier, eller hvad fanden er det? Godt, jeg har en pistol. Pis! Ikke mere ammo. Jo, jeg har et skud. Så der er ikke mere ammunition. Må jeg slå dem? Ammo! Er der ikke noget? Sker der her? Pis. Et mili. Hvad der skete der? En pistol. Nice. Hvad sker der her? Hvad er det? Hallo? Noget galt? Hvad fuck var det? Hvad i al fuck? Du er ikke død. Okay. Hvad nu? Jeg tror, jeg går derover. Okay. Hvad nu? Jeg har masser af skud endnu, men hvad nu? Endnu en. Okay, hvad nu? Sorry YouTube, men ignorerer hunden. Se mig, blinkede den? Se mig, den. Pis, jeg skal lave. Pis, jeg er ikke færdig. Sådan der. Husk, du kan ikke finde ud af at bruge den. Fuck. Ikke så mange skud endnu. Er den død? Nej. What? Okay.
Jeg tror, den er død. Godt. Det var en sikker skyld. Vent lidt. Hvad i al fuck? Fuck, kun 2 skud. Jeg vil gemme dem. Pis, jeg har ikke flere skud. Pis. Undskyld. Vi skal først lige øve mig. Ja, det. En pistol? Lækkert. Hey, hvad så? Jeg kan skyde dig. Skyd den ikke. Han død. Nej, den skal have mange skud. Godt. Jeg skulle tro, at jeg noget for en bysfilm. Hvad er det? Åh nej. Hej Kjell. Hej. Det der rydder vi lige op igen alle sammen. Ja. Hver en stump skal væk. Ja. Ja. Du rydder det op bagefter. Er du et menneske? Nej. Et skud. Skud om benene. Er der ikke et våben? Jeg har brug for ammunition. En radio. Lækkert. Så gør jeg sådan. Fuck it. Du har fået mig tilbage. Du har tid til at tage pistolen. Kender du det der? Ja. Nu, der? Ja. Rev mig. Vi ser, hvad der var, og så kommer jeg bag dig, uden du lægger mig Rev til mig. Jeg bliver... Okay, vi prøver det her en gang endnu, og så er man død. Kameraet ligger der, og jeg finder det. Pistol. Lækkert. Du vågner af det her skud. Hallo? Hallo? Er du okay? Er du okay? Har du brug for hjælp? Brug for hjælp? Hallo? Hvad fuck er det? Ja? What? Ja, dig, svin. Og så river du, eller så slår du til min arm, så jeg taber kameraet. Hvad er det?
ramte dig ikke. Pis. Jeg har kun 3 skud endnu. Skud. Godt. Nu har jeg 20 skud ekstra. Men jeg nu ikke kan bruge dem alle. Kameraet. Undskyld. Ja, den optager. Godt. Hvad er det der? Fuck. Hallo? Du der? Skyder dig i armen. Og den anden. Hvad lever han? Ja. Hallo, du der? Er du okay? Slip den der. Slip den. Jamen, hvorfor dør han ikke? Jeg skød dig i nakken. Du er ikke død. Er den død? Fuck. Okay, jeg lader. Godt så. Jeg har 10 skud igen. Læg dig. Godt så. Hvad? Er den død? Du vågner af kameraet.